Har du medarbejdere, som sjældent siger noget ved online-møder? Det er helt normalt. Det kan nemlig være ekstra svært at tage ordet, når vi mødes online frem for i mødelokalet, og derfor kan nogen føle sig ekskluderet. Mit navn er Maria Bavnbæk. Jeg er programchef på CBO Business, og så er jeg også en del af holdet bag forskningsprojektet Ledelse af diversitet på hybrid organiserede arbejdspladser. I den her video giver jeg dig 5 tip til, hvordan du er inkluderende og får alle i spil ved online-mødet. Mit første råd er, at du har fokus på de enkelte medarbejdere og aktivt forsøger at aktivere dem. Den hybride arbejdsform kræver mere ledelse og styring, og det gælder også ved online-møderne. Som leder kender du formentlig dine medarbejdere og ved, hvem der f.eks. er introverte eller har svært ved at byde ind af forskellige årsager. Derfor ved du også, hvem du aktivt skal forsøge at få input fra. Der er flere måder, du kan gøre det på. Det kan f.eks. være en god idé at forberede spørgsmål til hver enkelt på forhånd, som du kan stille i løbet af mødet. Hvis I har gang i en diskussion, kan du tage en runde, hvor du spørger alle om deres holdning. Måske kan I tage et par minutter, hvor de hver især skriver et par input ned, inden du tager runden. Uanset hvad, er det en god idé, at du på forhånd overvejer, hvilke personer, der er med til mødet, og hvordan du aktivt kan bringe dem i spil. Mit andet råd er, at du indlægger nogle tænkepauser i løbet af mødet. Nogle medarbejdere har nemlig nemmere ved at byde ind, når der bliver givet lidt luft og stilhed til at tænke. Til et online-møde vil der ofte være enkelte, der kører på og taler meget. Men hvis du for eksempel siger, ved I hvad, vi tager lige 15 sekunders tænkepause, inden vi svarer her, så kan nogle af de mere tilbageholdende blive trygge ved at byde ind. Mit tredje råd er, at du starter mødet med noget uformelt, som løsner op og får folk i spil. Den small talk, vi normalt har, når vi kommer ind i et mødelokale, mangler vi, når vi mødes online. Og derfor kan det være en god idé at sætte den i scene. Hvis alle får sagt noget i begyndelsen af mødet, så er de også mere trygge ved at gøre det igen senere. Det kan gøres på flere måder. Du kan f.eks. stille et ufarligt spørgsmål og tage en runde, hvor alle svarer. Hvad har folk lavet i weekenden? Har de set en god film eller læst en god bog for nylig? Du kan også fortælle en historie fra dit eget liv og bringe dig selv og din personlighed i spil. Når I starter mødet med noget uformelt, skaber det tryghed hos medarbejderne, som kan give dem mere lyst til at byde ind. Medarbejdere, der har svært ved at tage ordet på mødet, kan desuden have nemmere ved at byde ind i chatten. Mit fjerde råd er derfor, at du holder chatten åben efter mødet, f.eks. hvis I bruger Teams. Opfordrer medarbejderne til at fortsætte samtalen derinde, hvis der er noget, de gerne vil tilføje. Det kan gøre det nemmere for dem, der er utrygge ved at være på under mødet. Når vi taler om at være inkluderende på online-møder, er vi nødt til også at tale om kameraer. Kameraer kan nemlig udfordre medarbejderne, både hvis de er tændte og hvis de er slukkede. Mange synes, at det er et problem, når kollegerne ikke har kameraet tændt, da de så ikke kan aflæse deres mimik under mødet. Samtidig kan mennesker med f.eks. ADHD eller autisme blive udmattet eller ukoncentreret, når der er kamera på. Og nogen synes, at det er grænseoverskridende at lade kollegerne se deres hjem. Det er ikke nødvendigvis en god idé at lave regler om, at alle skal have kameraet tændt. Tal i stedet med de forskellige medarbejdere om, hvad de foretrækker og hvad der fungerer bedst for dem. Hvis nogen har svært ved at have kamera på, så giv dem lov til at undlade det og forklare det for resten af medarbejdergruppen. Når kollegerne har en forståelse for hinanden, kan det nedtone deres usikkerhed eller frustration og gøre alle mere trygge ved at byde ind. Husk, det vil altid være sværere for nogen at tage ordet, men hvis du følger rådene, kan medarbejderne blive mere trygge, og det kan hjælpe med at opbygge en kultur, hvor flere føler sig inkluderet og tør byde ind med deres mening. Hvis du har andre gode råd til, hvordan man kan få alle med på online-mødet, så del dem gerne i kommentarsporet. Find links til vores andre videoer i beskrivelsen. Rigtig god fornøjelse.